Det, der fascinerer mig ved krypto, det er variationen i. De har så mange forskellige egenskaber. Det er det dyr, de nu er. Mit navn er Asen Pedersen. Jeg er 28 år og holder krybdyr. Min hobby startede som 18-årig, hvor jeg flyttede hjemmefra. Jeg har altid været fascineret af slanger, så jeg skulle da helt bestemt have slange. Fordi det må det da ikke få derhjemme. Så det var der, den startede. Det fangede mig, og nu står vi her 10 år senere og stadig i hobbyen. Jeg har over 20 dyr. Jeg har alt lige fra slanger til varaner til padder og diverse insekter, som også bliver brugt til foder, men også samtidig nørder lidt i. Det er et fuldtidsarbejde, og det gør jeg ikke noget for noget. Når man elsker, så lægger man ikke mærke til. I det arbejde, der er altså både alle de fra daglige regler til daglige fodring af diverse dyr, indretning og pasning og sørge for, at de har så godt som muligt. For et år siden fandt jeg sammen med en sød pige, som aldrig har rørt ved en slange før. Men inden for et halvt år, der var hun næsten lige så vildt som jeg var. Så det, der er jeg heldig at have fundet en, der gider at dele min hobby med mig. En skønne dag, så får man en gård med plads til dyr. Diverse større dyr. Så det kunne være sjovt.